Hvad laver du, Lasse? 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 Lasse, Lasse, Lasse? Lasse? Lasse Knudsen? Knudsen? Lasse? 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 Lasse, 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 Lasse? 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 Kom, der var svar. Hvad laver du? Jeg har lige kørt driving test. Åh, Lasse! Hvad er det for noget? Ej, hold nu kæft. God dag, mine damer og herrer. Jesper The Dane her, og velkommen til et lidt anderledes unlive-afsnit. Det er ikke død af kaos, eller jeg vil ikke love, det ikke bliver død af kaos, men det er i hvert fald lidt mere stille og roligt, end hvad det plejer at være. Og jeg starter også lige derude med Lasse, der prøver at troll mig. Jeg er ved at samle guld, og han kommer så kørende og laver sin stemme om og snakker engelsk og prøver at lyde som en anden, og jeg spiller med på den, for jeg sidder på Skype med ham. Men kan så høre, at han har slukket sin mikrofon, for normalt så kan man høre, når mikrofonen kører lidt i baggrunden. Så jeg kan høre, når han muter sin mikrofon. Og i den kommer kørende mod mig, så ser jeg faktisk også hans name tag, hvor der står Lasse Vrist. Men jeg sidder og snakker til ham i Skype, som om jeg ikke ved, det er ham. Og han tror så, han får... Ja, I kan se videoen, men det er i hvert fald det, den starter med. Peace! Lasse? Ja? Hvorfor løber du rundt hernede? Jeg er lige kommet. Nej, tror jeg. Jo. Men jeg går lige op og henter min bil. Så. Du blev retarderet. Så jeg kunne se dit name tag, Lasse. Kunne det? Ja, jeg kunne se dit hoved. Ja, men jeg tror ikke, du kunne se name tag, når du ikke kunne se hele kroppen. Jeg kan sgu da. Jeg kan også se name tag igennem det der sand der. Ja. Du behøver ikke at være synlig, før jeg kan se dit name tag. Nå. Hvorfor tror du, jeg ikke har snakket til dig al den her tid på Skype? Jeg prøver sådan... Jeg tror, jeg havde dig. Wow, Lasse. Virkelig. Nej. Der står bare med stor fed skrift i name tagget. Lasse Frist. Nå. Ja. Det er sin fail. Jeg tror faktisk, du hoppede på den. Jeg vidste lige, som du kom i bilen, der kiggede jeg jo ligesom på bilen, hvem det var, der kom. Nå. Vi har bare sagt det, så jeg havde brugt alt min tid lige der. Det var ikke lige så sjovt. Som om jeg ikke også fattede det, da det var, du lige pludselig stoppede med at snakke på Skype. Jamen, det var lidt svært at skulle ud og alt tab på, og så gøre sådan en sluk og tænde noget. Øv dig lige lidt på det, Lasse. Altså. Det var sådan lidt impuls, faktisk. Nå. Men jeg må så også gengæld sige din stemme. Altså, havde jeg ikke set på din bil, at det var dig, der kom, så kunne jeg godt have troet, det var den. Nå. Du lyder lidt retarderet. Ja, det er jo. Du kunne godt have været en af mine egne livespillere. Okay. Ja, tak. Jeg søder ikke sætte det ind i videoen. Tak. Selvfølgelig gør det. Nå. Peace. Men det er ikke fedt, når det er sådan en kæmpe fail. Det er meget fedt for min side. Ja, det er også rigtigt. Men altså Lasse, hver gang man står og laver goal, du er almindelig refleks, når man hører en fremmed bil komme, så vender man sig om for at se, hvem det er. Ja, men ligesom du sagde, nu håber jeg ikke ham at røve om, så siger okay, han ved faktisk ikke, hvem det er. Eller hvem det er. Jamen der vidste jeg det ikke på det tidspunkt. Jeg vendte mig om, da du kørte til, sådan til venstre for sandbakken. Nå. Lige det, du kørte forbi sandbakken, der vendte jeg mig om. Jeg vidste ikke, det var dig lige, da jeg hørte bilen, da jeg sagde det der. Nå. Det var nederen. Så kommer du til at opdage det snart. Jeg gider ikke svare mig. Det er sur for dig. Jeg er så sur på mig, at jeg har valgt at ignorere mig resten af dagen. Åh, lige Robin Gas Station. Hvor bliver det vildt, det her? Kan du mærke det? Ah, mur. Nu skal bare være criminal. Criminal motherfucker. Oh yeah, I'm a gang. All by myself. Er der allerede betjent? Hold da kæft. Jeg kan kraftedeme stærkt.
stopper han bare med at køre efter mig. Så sætter han det der stop-sirene på, så kører han til højre ud over marken og kører væk. Fedt. Yeah. I got all the money in all the world. Ja. Yeah. Ja. Ja, folk flytter faktisk ind nu. Mange på industri. Og sådan slipper man en kops. Wow. Det var måske lige lidt for nemt. Det lyder i hvert fald sådan. Ej, den var også lige rød. Var det altså bare åndfærd? Han skrev også bare til mig sådan, hey, Lasse, jeg har en egen live-server, du skal spille på den. Og så tænkte jeg, nej, jeg spiller sgu ikke, eller altid live, spiller jeg sgu ikke så meget. Jeg var bare lige inde og prøve den her i to uger siden. Det er ham, Panda, og to andre englænder, der kører den. Men det er sjovt, at der er ingen andre på, når vi spillede, tror vi spillede en hel weekend, og det var kun Michael, der var der. Nå. Ja. Ja. Altså ikke så lige til bare at sætte op. Hvad du gør da? Hvad med fucking skub? Wow, hvordan døde han ikke? Nå, okay, det gør han også. Så bliver sur. Nej, vi har stået og skyder ham sådan et helt magasin igennem sideruden, og der stod bare ikke noget kædefeed. Så kom det så til sidst. Han kunne bare lade være på skud, han havde bare lavet mig værre, så havde jeg kraftet. Det lyder som du var rigtig venlig. Det var jeg faktisk. Jeg kørte stille og roligt. Han kunne bare lade mig. Så lige pludselig banker han ind i siden på mig. Så tænkte jeg, nah. Var det en kop eller noget? Ja. Ja nok. Jeg tror jeg vil overgive mig selv. Der sker ikke så meget. Den første kop, jeg møder, han dræbte jeg. Så kan jeg overgive dig. Nå, nu kommer der to musikker.
nu har jeg tre politibiler efter mig. Så det kan godt være, at jeg ikke behøver overgive mig selv, men når man tænker på, at jeg kun har en pistol, så kan det godt være, at jeg ikke overlever det her. Du skal bare overgive dig selv, Jesper. Jeg tror bare, jeg vil gå ned i Blazing Hail of Fire. Bare fordi jeg kan. Jeg kører bare 20 gange hurtigere end mig. Jeg har slet ikke noget upgrade på min bil. Wow. Det er gående, den der side Land Rover. No, don't pit me. Jeg ved, du prøver. Så er der ikke noget værre, når det lykkes for ham. Det er ikke lykkes for ham nu. Men når det lykkes for ham. Whee! Hvad sker der? Lækker. Og leger med de der betjente. Den der gas and go ned på motorvejen, så kørte jeg rundt om den. Så prøver han at komme fra den anden side, jeg kører ind i mig, så kører jeg forbi ham, og så hammer han lige i væggen. Ej, hvor er de ringe, de her betjente. Seriøst. Jeg kører en utunet Land Rover, og de har ikke fået stoppet mig. Seriøst. Ja, jeg kunne faktisk have gemt mig bag laden med pistol, så jeg var faktisk sluppet fremme, fordi de var så langt væk fremme. Shit. Det gør jeg så ikke, så nu har de indhentet mig igen, men det kunne jeg gøre. Du kunne sagtens gå, hvis du har lyst. Nå, nu er Vice også. Velkommen til, Vice. Og han er bare ved at vælge sig selv. Jeg må ikke engang gøre noget, for at han dør. Det kommer han sikkert til at klare fint til. Slap dog af, jeg er bare dramme betjent og røde nogle steder. Jeg kører så meget mok over det. Det er noget alvorligt, jeg gør. Nej. Der holder en op i guld. Kunne det ikke være sjovt at køre op og rappe ham, mens man har politiet efter sig? Ham der jagter med Sweden Viking. Sweden Viking. Ej, hvor kørte de der bare overraskende dårligt. Jeg brokker hele mit bys over indbrudstyve. Nu vil jeg så bygge en politistation. Eller en wow, politistation. Koster bare så meget. Ah, han skyder efter mig. Hvorfor er de så hissy? Og jeg fik også ham. Jeg fik tre betjente. Seriøst med en pistol. Altså, jeg fik ham den første, jeg dræbte, og så har jeg fået to nu. Ja! Yeah! Det er fucked up. Jeg fik tre betjente med en pistol, før de fik mig. Jesus Christ.